No. Bro, du behøver ikke smadre hele her, jo. Ja, men... Stakkels... Han ligner en gammel pedel, du. Det du sagde. Han ligner en mekaniker, faktisk. Så kan jeg godt forstå, at du slår ham. Det er fordi, han blev fyret af sin chef. Han var også mekaniker, det er derfor. Skal ikke tage det personligt. Nej, lad være. Bare ikke tage dig af ham. Det gør jeg heller ikke. Bare... Ikke tage dig af ham, bare ordentligt. Ja. Nå. Kan du mærke sådan højre venstre side eller midt?